Mit navn er Christian Kold. Jeg var Tordenskjolds kammertjener. Af alle Tordenskjolds mange fjender var freden den værste. Den her tomhed, hvor stor er det? Er der ikke optræk til bare den mindste smule søkrig? Nej, der er ro på alle fronter. I føler tomhed nu, da krigen er slut. Og så tager I det ud på tilfældige kvindfolk. I ved godt, min far vil kræve, at vi gifter os, ikke? Du bliver nødt til at spørge dig selv, hvem du dybest set vil være. Vil du være en liderlig idiot, der helt og holdent mangler impulskontrol? Eller vil du være et voksent menneske? Uha, uha. Der skal ske noget i dit liv. Frøken Norris. Maybe you have the opportunity to visit me. Så skriver man brevs for min fisse. Det er sådan, man gør nu. Vi tog kriget og boede og spiste sammen. Længe. Længe nok til, vi også er blevet en slags venner. Tænk, hvis du fandt ud af, at dit såkaldte talent kun har bestået i at være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og at du har været for dum til at være bange. Du er virkelig min bedste ven, Kold.